Meldinger fra Vordingborg vidner om akutte allergiske reaktioner og respirationsproblemer blandt ældre borgere. Du kan aldrig vide, hvornår verden forandrer sig. Men øjenvidne fortæller, at symptomerne kom efter et voldsomt regnskyld. Men når den gør, skal du være klar. Der er noget i regnen. En virus. Hvor skal vi hen? Nød! Nød! Vi er der om lidt! Kom! I sikkerhed her er jeg den eneste, der kan løse det. Der er ingen, der må finde Rasmus. Han er nøglen til det hele. Jeg kommer tilbage så hurtigt, jeg kan. Lover jeg. Nu er der gået 5 år. Far kommer, ikke? Er vi ude af far? Vi tager dem med. De ved, hvor der er mad. Alle blev slået ihjel, da regnen kom. Dem, der ikke døde med det samme, de er nødt og smidt i en helvedes masse, end de selv krassede af. Du skal finde den bunker inden solnedgang. Det eneste, jeg er ansvarlig for, er Rasmus. Du tror, at verden er som før. Det er den ikke. Hvor er du taget skud? Hvad fanden er I for nogle dyr? Du har smittet. Bare din fod rødt vandet. Fucker med dig, Martin. Ejer hun dig? Der er ikke nogen, der ejer hende i den her verden. Det handler jo ikke bare om at overleve. Det handler om håb.